fuck around. Hold up. I don't pop Molly, I rock Tom Ford. P3, det man hører. Ja. Det er man selv. Chris Martinek, So Good To Me. Jeg har stadig besøg af OGE, og det vælter ind med klamme sms'er, Emil. Ja. Det bliver svært at vælge, hvem der skal have de her 2 billetter til fredagsrock. Inden da skal vi lige igennem den her smagmanden. Ja. Er du klar? Det er jeg. Har du en kæreste? Ja, det har jeg. Hvem er det? Hun hedder Diana. Dejlig dame. Ja, det må man sige. Frisk pige. Det skal man også være for at kunne hamle op med dig, ikke? Ja. Hvornår går du i seng om aftenen? Aldrig. Slet ikke? Aldrig. Jeg prøver, jeg spreder mit søvnbehov ud over døgnets 24 timer. Så det er noget med nogle lurer? Ja, det er noget med en lille morfar og hister her. Okay. Ej, jeg vil sige, at jeg sover ret meget på ferie. Hvad slikker du? Jo, det kan godt. Din yndlingsis? Det er cookie dough. Det er Ben & Jerry's? Ben & Jerry's cookie dough. Er det ikke sådan en tøseis? Nej, det er, altså kan du ikke huske, da du gik i børnehaven, når du stod og slikkede kagecreme, før alle folk fik det der salmonella-trip der. Så slikker man jo bare kagecreme. Det var da det bedste ved, når der blev lavet chokoladekager eller... Så det er risikofri kagecreme? Det er det. Ja. Og den er kold samtidig. Hvad er den bedste sommerdrik, du har fået? Jamen altså lige nu, der drikker vi meget i studiet, drikker vi noget, der hedder, eller vi kalder bohemesaft. Ja. Og det er rosé og Red Bull, som vi blander sammen. Så bliver man helt frisk i pæren. Helt frisk og sommeragtig. Ja. Rosé og Red Bull simpelthen. Ja, boheme kalder vi det også. Okay. Hvor mange gange boheme? 4 gange. Okay. Den er skrevet bag i øret. Ja. Dit allerbedste feriested? Jamen altså, hvis det er i Danmark, så tager jeg gerne op til Cold Hawaii, som vi lige har været i. Og hvis det er udlandet, så tager jeg til Kambodja. Hvorfor Kambodja? Jamen, jeg har en masse venner i Kambodja, kambodjanere, og vi har mig og Andreas og min kæreste Diana, har bygget et hus dernede til nogle mennesker. Noget vi lavede sidste år for nogle af de penge, som vi spillede.
og det er klart, det falder i ret god jord. Ja, altså vi har hjælpe dem. Ja, så nu er vi lige pludselig lockdown i Kambodja, så der kan jeg godt lide. Jeg får næsten lyst til at svare på dit bedste sommerminde for dig. Jeg kan ligesom forestille mig, at Roskilde var noget af en banger i år. Du lukkede jo nærmest arena, det lige før søndag aften, med dit eget projekt. Den topper rimelig meget sommerminderne, i hvert fald de næste par år, tror jeg. Ja. Hvordan var det? Altså, det er et meget ordnet spørgsmål, men det må have været så vildt. Men det er et godt spørgsmål, fordi at jeg fattede ikke rigtigt, hvad det var, der skete, mens vi spillede, og heller ikke bagefter. Folk kom og sagde, at det var fedt, og det er først sådan en uge efter, hvor mig og DJ Adodum eller hvad sætter os ned og ligesom ser hele showet fra ende til anden, som vi fik optaget. Og det går op for mig sådan, wow, det var sgu, det var en magtpræstation også for mig selv. Altså det var klam fyr på alle de. Så du er stolt? Jeg er meget stolt af det, vi gjorde der sammen. Ja. Jeg er ret sikker på, at nogen kommer til at spørge nu, om man kan se den koncert nogle steder. Kommer man til at kunne det? Jamen, altså lige nu der ligger noget på MTV, hvor man kan se en lille smule fra det, og så arbejder jeg på at selv at kunne få det hele ud. Det vil være ret fedt. Vi håber på det. Ja. Her er det Bright Lights Bigger City fra CeeLo Green. Pænt nok her. Hallo. Hej vel. Hej da. Der var du jo. Der var jeg. Til dig? Jeg løber rimelig hurtigt, fordi jeg kunne se, der var en parkeringsvagt på vej op mod der, hvor jeg lige har holdt. Så får du bare de to der. Er det ikke bare lige det? Det var færdigt der. Sådan der. Tak, Palle. Du takker også. Ja, vi snakkes lige ved i hvert fald. Kan du have en god dag? Tak lige godt.